Vi startede med C3'er før sommerferien. C3'er understøtter ved at give et større overblik i dagligdagen. Det har været en god proces, det at få det implementeret. Ja, det har det. Der har ikke været en stor modstand imod det eller noget. Det så som en mulighed for at få større overblik i dagligdagen. Og jeg er lidt imponeret over disse C3'er-folk, der har været her og skulle hjælpe os i processen der, fordi flere af dem har jo ikke en baggrund i det samme fag som os, men de har alligevel haft en indsigt i vores hverdag. Det var vi egentlig lidt imponeret af, at de kunne se lidt. Men samtidig var det også godt, det var en anden gruppe også der, at de kunne komme med nogle andre spørgsmål, som vi måske ikke lige havde tænkt på. Og man kunne også mærke, at nogle af dem var fagpersoner, så det var en god blandet gruppe. Men jeg synes, at C3'er er rigtig let at bruge. Det er nogle meget enkle ting, der skal til for at få det til at fungere i hvert fald. Så. De største fordele i forhold til før, det er, at det giver et rigtig godt overblik, hurtigt overblik. Det, som er godt med C3'er, synes jeg, det er, at der altid er et billede og et navn på, af dem, man skal gå stuegang med. Og det gør, at og der er altid et telefonnummer på os, så man har nemt ved at komme i kontakt med hinanden. Man har nemt ved at vide, hvem har den her patient, og hvem skal jeg ringe til, hvis der er et eller andet problem, eller hvis jeg gerne vil have fat i dem. Jamen, jeg har oplevet implementeringsprocessen rigtig positiv, men jeg vil også sige, at forud for implementeringsprocessen, der gik jo også en udviklingsproces, hvor vi har været med til at tilpasse systemet, så det blev nøjagtigt, som vi gerne ville have det på vores afdeling. Og tidsplanen var jo noget ambitiøs fra start af, og der slog vi os der lidt i tøjet, fordi vi synes, at det var lidt velpresset indimellem, men tidsplanen har været holdt. Det har fungeret rigtig godt. Samarbejdet med konsulenterne fra C3'er har været rigtig fint. De har været på pletten, når vi havde brug for dem, og de har også været rigtig hurtigt til at rette nogle ting til, som vi... Når man sådan starter processen, så ved man jo knap, hvad det er, man har brug for. Og der har de været gode til undervejs i processen og lytte til vores behov og få det tilpasset, så det blev nøjagtigt, som vi gerne vil have det. Har det været rigtig positivt, at man for eksempel til lægernes morgenkonference har haft mulighed for at kunne se patienter, der ligger i sengene med fokus på det, der hedder isbar, som man bruger mange steder omkring sikker mundtlig kommunikation, at man har kunne benævne patienten med navn og rigtige diagnose, så det ikke har været gættekonkurrence. Og også i forhold til disponering af ressourcer, at man har haft mulighed for at kunne se afdelingen som en helhed, fordi man har den her belægnings- og ressourceoversigt på tværs. Vi er en stor afdeling med faktisk 4-5 forskellige afsnit, og der er det en rigtig stor fordel, at vi nu kan se belægningen på tværs. Og faktisk kan vi også se vores patienter, der ligger i det nye fælles akutte modtagerafsnit. Det har vi heller ikke haft mulighed for tidligere, så det giver øget fokus på den patientgruppe. Den største fordel, som jeg har oplevet ved C3'er, og som vi alle sammen har oplevet, tror jeg, det er, at det giver et hurtigt overblik over afdelingen, og vi kan se, hvad der er på vej, og hvad der venter, og hvem der er på vej ind. Jeg har gjort det nemmere, i hvert fald for mit arbejde, ved at jeg ikke har en hel masse sedler til at ligge rundt omkring, og som jeg skal aflevere til forskellige folk. Men her der har jeg det hele samlet et sted. Så det er i hvert fald en helt stor fordel, og det er en arbejdsbesparelse også. Altså på C3'er-skærmen kan jeg se, hvad jeg har af ressourcer, og jeg kan se, hvad jeg har på stuerne. Og det giver et hurtigt overblik og gør mit arbejde nemmere. Det gør det. Altså det er nemmere at koordinere og se, hvad jeg har af ressourcer til rådighed, og i forhold til, hvad der kommer ind og sådan noget. Det er det. Vores samarbejde med C3'er, det er sådan tit anderledes end for andre IT-projekter. Rent faktisk så har vi overholdt vores tidsplan i de implementeringer, der er foregået med Patientboard hen over det sidste års tid. Og det er lidt unikt. Det er ikke ret tit, vi oplever, at de tidsplaner, man ligger fra starten af, de også leves igennem. Så er det jo en oplevelse at se, hvordan man kan tæt arbejde sammen og modellere den måde, man skal arbejde med systemet på, sammen, projektlederen for C3'er, sammen med vores folk. Så det har virket rigtig godt.
Det er klart, når man starter op på projektet, så det at skal slippe sin arbejdsgang, man har haft i mange, mange år med en whiteboard-tavle, eller med nogle blanketter, eller en blok, eller en Mejland-kalender, det er en rejse, man skal på, og stole på, at det her IT og den skærm, der nu hænger på væggen, at det også virker hver dag, og er tændt hver morgen, jeg kommer, så jeg kan stole på det. Men vi oplever også rigtig, rigtig hurtigt, så slipper man de gamle vaner og går over, og bliver rigtig glade for at tingene er der, sådan så alle kan se tingene på samme tid. Vi synes, at C3 det er et innovativt firma, som lytter på kunden, og at vi sammen kan få justeret de ting til, som vi ikke synes er i orden endnu. Og også med de roadmaps, der ligger fra C3-siden på udvikling, jamen, så er der mange spændende ting, som vi glæder os til også videre frem. Så vi håber på et frugtbart samarbejde i årene fremover.